Det er Nicolas Jay. Det er stadig drengen. Vi har måske max holdt ferie i sådan 3 uger på de der 4 år, selvom vi sagde, vi ville holde pause og alle de der ting, ikke? Album 3 droppede, så startede vi med, nu kan jeg ikke huske den præcise rækkefølge, men i hvert fald puttede vi ekstra ud, hvor der var noget ekstra materiale på. Så kom der en Greatest Hits, hvor der kom nogle singler derfra. Ja, så holdt vi også i gang. Startede også der. Så holdt vi også gang med Morten Breum, hvor vi lavede nummer, der hedder Domestic. Vi lavede endnu et nummer, vi lavede et tredje nummer. Vi lavede Buhans plade sammen med ham. Jeg selvfølgelig arbejdede med Joey, så med vilje har vi holdt os lidt i baggrunden, men vi har også hele tiden, hvis man kigger på chartsene, har vi hele tiden været til stede i de sidste 4 år på en eller anden måde. Og så har vi selvfølgelig været ude at spille. Men når det er sagt, er det også rigtigt, at der er også et tidspunkt, hvor vi siger, okay, nu skal der gå noget tid, hvor vi ikke er Nick & Jay overhovedet. Og hvor vi ikke tager nogen opkald for en booker, vi skal bare ikke få nogen mails fra vores agent. Vi gider ikke snakke med vores pladeselskab. Vi gider måske snakke med hinanden og vores drenge og sådan noget, men det var sådan vores familie. Men vi prøver at lade være med at leve det her i hvert fald. Vi havde vores forskellige grunde til det, og det er blandt andet nogle af de ting, vi snakker om på pladen. Det er også nogle af de ting, vi fortæller om i interviews, men det var bare, det var ikke ligesom, vi gik ud og sagde, sådan, hey, nu skal vi ikke lave flere plader. Det blev misforstået, og lige pludselig var der 15 forskellige artikler om, at Nick & Jay er gået fra hinanden og sådan noget. Det var ikke med den på. Det var bare sådan, hey, altså, vi kommer ikke til at... Vi tager lige et par uger, hvor vi ikke snakker Nick & Jay og snakker musik. Men det blev selvfølgelig blødet lidt op. Men det var det bare brug for at gøre nogle gange, for som sagt, hvis du sidder hernede i studiet hver dag, og hvis du laver de her ting hver dag, så er der ikke noget at skrive om til sidst. Du bliver simpelthen nødt til også at være derude og opleve nogle andre ting. Hvis ikke vi havde gjort det, som vi gjorde på det tidspunkt, selvom jeg synes måske godt, at vi kunne have faktisk holdt en længere pause, så havde der ikke været, der havde været nogle rigtig slidte drenge, der var inde i Nick & Jay den dag i dag, ikke? Også fordi vi var færdige, mand. Altså, vi havde arbejdet siden 2000 hver eneste dag, og arbejdet, og vi har stadig ikke aflyst et job den dag i dag, så altså, hvis ikke vi havde lyttet efter det der, så havde der ikke været nogen plader, der havde ikke været en skid. Jo, så havde det været sådan lidt, man havde været sådan lidt en vag skygge af sig selv, eller et eller andet der, ikke? Men så havde pladen bare heddet Dæmoner. Ja, det er en end of story. At finde tilbage til musikken har blandt andet handlet for os om, at når det kører, og man laver en masse musik, som vi gjorde i starten, Så får man blod på tanden, fordi lige pludselig finder man ud af, at man kan, for det første kan man leve af musikken. Det er ret spændende at gå fra sådan at fræse u og fra at smukle, at man lige pludselig faktisk er plus en konto og sådan nogle ting. Og man får penge for at spille de der jobs, hvor man i starten fik en flaske og måske et bord, hvis man var heldig. Så det er en skide god ting, og det gjorde os også på et tidspunkt. Vi kommer ind i en periode, hvor inspireret, P. Diddy inspireret sådan nogle folk, der også bare tænker, hey mand, vi skal selvfølgelig kun lave musik, altså vi skal lave solbriller, vi skal lave alt muligt, hvilket vi heller ikke har fortrudt, det har været spændende eventyr også, og sådan nogle ting, men det ene, du ved, den ene ting tager den anden lynhurtigt, og lige pludselig, altså vi har altid haft sådan en, hvilket både har været for os et plus og et minus, som vi har altid haft en utrolig stor evne til at kaste os ind i alt, altså virkelig hardcore, vi ville have fingre med på alt, altså du ved, der var ikke dem, vi ikke stod, altså vi stod ikke på nogen rigtigt, det var bare sådan, at vi skulle have kontrol over alt, vi nærmest klippede vores egen video, altså. Og det har handlet om for os også bare at kunne lægge nogle af de her ting lidt til siden, og du ved, bare sige, okay, de her folk ved, hvordan man gør det her, og vi ved, hvordan man laver musik, og gang på gang, vi bare kommer tilbage til der, hvor vi er stærke, så det er sådan, det der gør, vi er her, hvor vi er i dag, det er kun musik. Også selvom vi har været inde i alt muligt andet, lige fra fucking t-shirts design til bygninger, til solbriller, til biler, til alt muligt pis. Jeg ved ikke, hvad vi går op i. Vi dille mennesker, så vi finder nogle ting, og så kaster vi os også ind i det lige pludselig. Og lige pludselig har du, 10 ting, omkring dig, og du kigger på uret, og du har 2 dage siden, du var i studiet, fordi du har haft travlt med alt muligt andet gejl, og det er bare sådan, det er ikke det, der, det er bare ikke det, vi er bedste. Vi er gode til at lave musik, og det har taget os 10 år at finde ud af, at vi også, altså, vi har altid haft selvtillid, og vi har altid sådan været klar over, at vi kunne nogle ting, men det er nu, vi ved sådan, okay, vi er kunstnere, vi er pisse gode til at skrive, vi er nogle af de bedste, der er i verden, altså, vi kan det her lort, og vi kan ikke andet. Vi har bare erkendt, at vi har fået en gave, altså, fordi Vi er her på grund af musik, men vi kan også skrive os ud af det, så musikken er både, du ved, noget sted, hvor man bare, okay, jeg er fucking færdig, og så.
men det er også musikken, der hiver en op igen. Vi vidste, den ikke skulle hedde nummer 4, Nick & Jay 4. Vi vidste, den ikke skulle hedde Nick & Jay på eventyr i Amerikum, eller du ved, et eller andet, ikke også? Så den skulle have en eller anden titel, som var lidt anderledes. Selvfølgelig er der Dan Brown reference, fordi han har lavet sådan en kæmpe bestseller, som hedder Engle og Dæmoner, men vi ville gerne have noget, der var rimelig let at forstå, men som samtidig ligesom viste lidt, hvad vi stod for, og det er, ja, yin eller yang, eller sort eller hvidt, eller, altså der er noget balance i det der, som vi synes var både totalt super duper nemt, men også faktisk var ret anderledes for, hvad vi normalt gjorde, så. Der er i hvert fald først og fremmest grund til, at den ikke hedder Engle og Dæmoner. Det er lidt, fordi det er alt eller ingenting. Det er sådan nede i den dybe kulkælder, hvor man bevæger sig op og ser lyset, blandet med bare at være en svedig rimspytter og en glad dreng på klubben og sådan noget. Så den bevæger sig lidt rundt i alle de der ting. Men det er også, fordi den har de nye sider. Den har også dæmonerne. Jeg tror, det er første gang, at vi fortæller folk om de sider også. Altså, man, vi har nogle gange haft nogle sange, der omhandlede, du ved, et knust hjerte, eller en historie om en pige, hvor det er gået galt eller noget. Men her, der fortæller vi simpelthen, nogle af de ting, vi har så været igennem de sidste 4 år, som er gået på. Og det er der meget af på pladen. Så der er også nogle dæmoner, og dem har vi valgt at se i øjnene, og dermed også putte dem på en plade. Vi bliver nødt til at anerkende, at hvis man kigger retrospektivt på de numre, som vi har lavet, bare fordi vi laver dem, og fordi vi ikke kan lade være, der er bare noget dyster shit på. Der er nogle elementer, som vi ikke har lyst til at lukke øjnene for, fordi det kommer for a reason, de der ting. Altså, nu lyder det jo også som om, at det bare er en meget dyster plade. Altså, det er det heller ikke overhovedet. Der er, altså, det nummer som mod solnedgang første single er jo dystert. Men der bliver stadig, du ved, man berører stadig nogle ting, man måske ikke havde gjort tidligere. Men det er mere sådan, det er mere et resultat af, at den her gang er man ikke bare gået ned og skrive sange, hvor man har været småfuld, eller har været op og køre over en eller anden award, eller har været i byen 3 dage i træk, og synes, det var for sygt, og så skriver man om det. Man er også gået ned, og du ved, man er også gået ned i studiet på en mandag, eller hvor man måske du ved, synes, ting har været noget lort. Den her mand har bare været noget fucking lort, og så har man gået ned og fået det ud af systemet, du ved, fået alle de ord ud af kroppen, og ned på inde på computeren i stedet for. Og det er også, du ved, det kan man se, det kan man godt høre på pladen på en eller anden måde, at nogle af de her sange er skrevet i anderledes situationer. Måske er nogle af dem skrevet på en kold vinternat også, og du ved, man har været rundt i sneen, og ting er bare set mørkt ud. Men der er selvfølgelig også numre, der er skrevet, hvor vi er ude at rejse, og måske solen har skinnet ned for en skyfri himmel, og så kan man selvfølgelig også høre det. Men nogle af numrene var blevet til på en anden baggrund end normalt. Vi kommer herned, og så sidder Jay bare begravet med hovedet, sidder han bare, så har der bare kørt en produktion. Og hvis den var på iTunes, nogle gange ligger vi bare produktioner, når vi får dem over på iTunes, så er der jo antal plays. Og ja, det er ikke sjældent, at jeg ser de der plays være over 100. Nogle gange optager vi det selv, hvis det kun er mig og Nick, der er i studiet, så hopper Nick ind i boksen, trykker rec, skynder at få det, men får det bare ned, uden du ved rigtigt at bedømme, hvordan præcis det lyder. Vi lægger omkvædet, vi lægger et C-stik, hvis der er det, vi lægger nogle vers, begge to. Og så skrider man hjem eller andet, og lader det, man fordøjer det lige, og så kommer man tilbage næste dag og trykker play, og forhåbentlig er man bare sådan, ja, det der, det fungerer. Det fungerer rigtig godt. Eller også, så man sådan, så markerer du bare hele lavet. Eller også ryger det bare over i den der mappe, at tracks, der bliver udgivet en eller anden dag, når der er en eller anden, der finder det, og bare laver kaster, der ligger så mange af de ting. Altså det meste, jeg synes, som regel rammer vi altså et eller andet, vi kan bruge. Enten så bruger man måske kun 2 vers, eller så bruger man kun omkvædet, eller også bruger man hele sangen. Det, der så sker, når vi har valgt, hvis vi siger thumbs up til det der skelet, vi har lagt dagen inden, så tager vi det videre, og så indspiller vi det på rigtig vis, og får det hele ned, så det lyder super skarpt. Det, der sker andre gange, det er, at vi finder ud af, at det der, vi lagde den der nat, som vi brugte 2 minutter på indspil, det har et eller andet. Der er en sjæl, og så ender det på pladen, som det lyder. Det var for eksempel tilfældet med Mod Solnedgang. Det var bare sådan, hey, der er ingen grund til at indspille det her om. Altså. Det spiller bare, som det er. Det er et spor. Ja, det er bare et spor med rap. Så er der et spor, hvor omkvæden ikke synger. Jeg synger lidt over bag, og så er det bare sådan, hey, få en mixer til at dreje lidt på det, så det lyder helt skarpt. Ud med lortet.
Og andre gange, så sidder vi 2 dage og indspiller vokalharmonier og alt muligt andet. Det er meget forskelligt, men som regel, når vi laver nummer, så er det bare, vi lægger det ned på 5 minutter, og så lytter vi på det sådan dagen efter og ser, om det virker. Musik er bare noget sådan ord, og de her ting, der bare, vi går rundt med os, jeg går rundt med det ind i min krop hver dag. Og det er bare, at det skal ud på et eller andet tidspunkt, som så meget andet skal, og det er sådan, og det skal ikke, det er ikke nok for mig heller, at det bare kun, meget af det kommer bare ud og ligger på computeren, og så er det okay, og så er der noget af det, der er så godt, at du ved, det skal simpelthen også videre ud derfra, før jeg kan sådan sove ordentligt om natten, og vi arbejder på de engelske ting i mange år, vi har skrevet til andre, vi har hver gang, vi har været forskellige steder her i verden, har vi skrevet med folk, og vi har arbejdet vores egne numre, og vi laver pisse meget musik. Alle, der kender os alle omkring os, ved, at vi laver utrolig mange numre. Der er også rigtig mange numre, folk selvfølgelig aldrig hører. Og det gør også bare, at vi aldrig har sådan fået nok ud af bare kun at skrive på dansk. Så derfor er det meget naturligt for os at skrive på engelsk. Der er nogle andre muligheder, det lyder anderledes. Og så gennem årene har vi bare opbygget en masse engelske numre. Og det har taget lang tid også at nå at lave numre, der er lige så stærke som vores danske, for vi kan noget helt specielt på dansk. Men nu er vi endelig nået frem til nogle tracks, som er rigtig bangen. Og folk har altid været sådan, hey, udgiv nu de her ting, put den ud og sådan noget. Vi har været super glade for det, men vi har også bare, du ved, tingene skal også bare være sådan, hvor vi virkelig, du ved, kan putte det ud, og du ved, folk kan sige, ligesom med det danske, de kan sige, hvad fuck de vil. Altså, vi ved, hvad det er, vi ved, de her numre elsker vi lige så meget som de danske, derfor er der plads til dem. Og derfor har vi også valgt, i stedet for prøve at smide dem ud i Irland først eller et andet, så er det vores publikum herhjemme, der skal høre det først. Også fordi, hvis der er nogen, der er kritiske, så må det være danerne med de her ting. Altså specielt, når danskere, som har lavet noget dansk nu, skal de lave noget på engelsk. Du ved, der skal nok være nogen, der er klar til at enten måske at elske det, men også at sige, okay, det der, det er bare ikke lige så godt som det danske. Hvad tror I, det er for noget? Så vi tester det herhjemme, og vi putter det ud, fordi det er bare fede tracks, og de skal bare ud.